10 minutter inden dette klip, nated de her os i deres trap base, som vi var nede i. Og nu skal vi have haven. Der er to derinde, der er to derinde. Der er to. Der er tre derinde, der er tre derinde, der er tre derinde. Åh, jeg fucking går lige til højre. Der er tre derinde. Nej, jeg er sgu ikke klar. Nej, hvor, kan du se noget mere? Der er tre derinde, de står. De er alle sammen udenfor. Fuck. Er der nogen gange, der gør det med mig? Jeg er fucking bange. De står helt stille. Skal jeg skyde på dem? Nej. Jeg har 40 liv og 8 skud. Vi træder tilbage. Nej. De står helt stille alle sammen. De gør helt tilbage. Åh, okay, nu hopper ham der op mod dig. Fuck, jeg fik et chok. Han løber op mod dig. Åh, nu løber han ned igen. Fuck, hvor heldig. Gem dig, gem dig, gem dig. De løber væk nu, de løber væk nu. Hvorhen? De løber over mod øst. Godt nok. Skal vi flække dem? Skal vi flække dem? Fem, vi løber mod dem nu. Hvor? Ja. Hvor skal vi løbe lige forbi mig, gør det? De løber tilbage, de løber tilbage nu, de løber tilbage nu, de løber tilbage nu. Du er ved væggen, ikke? Jo, jeg har lige lavet en væg, det bliver nødt til. Ej, jeg kan høre fucking det her. Skud, begynd at skyde på dem, begynd at skyde på dem. Jeg har flere skud, mand! Min er man død. Yeah! Yes! Var det godt! Var det godt! Jeg tror, han sagde ikke noget! Nej, jeg blev ramt! Ja, jeg blev 10 liv! Jeg har ramt! Han er ramt, jeg har 2! Åh, oh, det er jo et lækre skud! Fuck, nu er skud! De respawner inden lige om lidt. Det er mig, det er mig. Er dig det der, er dig? De respawner inden lige om lidt. Jeg skal fucking bruge bandage. Fuck, det er dramatisk det her, mand. Åh, han havde sygt armor. Fuck, det er bare det samme. Nej, det er det ikke. Jeg ved det ikke. Altså, vi kører nu. Ja, jeg skal fange... Jeg har 5 liv, og jeg bløder. Jeg skal først lige... Har du noget bandage? De ja, jeg har bandage. Jeg har siren. Siren. Tak. De kommer ud og skyder os igen. Det må da blive ikke. Det ved jeg godt. Får du nogle syge våben? Ja, jeg har en hel masse rifle shots. Jeg har jeg går herop. Jeg har en hel masse rifle shots, okay? Ja, jeg har selv 24. Jeg ser lige, om de kan komme op. Okay, det er perfekt. Jeg tog noget af hans bandage. Har du mere bandage? Nej. Eller sådan, så du kan? Hvorfor kan jeg have 48, undskyld? 48 skud. Har du mere? Skal du bruge for mere sirens? Og det er en semi-automatisk rifle, det er vigtigt, at lige så det. Og det er ikke, at jeg ikke begyndte at spraye. Har du brug for sirens? Nej, jeg har 75 liv. Du har en siren? En siren? Nej, bare for cover. Her er så en siren. Oh my god. Skynd dig! Du får den ikke så. Det er en syringe, ja. Fuck, det er fedt, man. Vi flækkede dem alle sammen, vi flækkede de tre. Åh. Oh. Jeg burde... Er der der? Det er mig, der er her. Er det der? Ja. Ser du? Ja, jeg skød dem to gange. Okay, bare tilbage. Bedre cover, hvis du kan. Og den lille low, den lille low, ja. Ja, det ved jeg godt, det er der med at skyde dem igennem for fanden. Han har syringe, rigtig mange skud, bandage. Der er det hele. Burpil og sådan noget, ja. Og et map, det her map kan vi fucking gå hjem og hacke. De går der rundt derindenfor eller sådan noget. Gør de sgu nok. Fuck, vi riggede, Mati, vi fucking flækkede dem jo hårdt. Jeg filmer stadig. Oh! Jeg fik det hele på YouTube. Gør du? Ja. Nice. Du taler derinde. Ja, det ved jeg ikke. Hallo? Eller noget, why you do that? Why leave? Go away! Why you have to kill us? Why you have to kill us? Because you're like locking us in the small house. From 10 minutes ago. 20 minutes ago. 20 minutes. Wait, which one? I'll take what he got him. The one from where we killed you all with the nade. Yeah, exactly. Exactly. Yeah, and then you get that shit. You got shot by a bean grenade. How do you get killed by a fucking... No, it was a hand grenade, dude.
Jeg tror, det er ham, der smed dem sådan noget. Yeah, I threw an F1, and then your buddy died upstairs. Yeah, you're so bad at throwing them. They were like, coming down. But guys, you're such a cunt, guys.